Mine venner, de kommer hjem til mig, og vi får så røget den her joint og blandet slik, og vi sidder og hygger. Så spørger min ene kammerat mig, Philip, jeg har en ven, der hedder Suhaib, som er i byen. Må han komme forbi? Og det magter man jo ikke rigtig vel. Man siger, jo, han må godt komme. Da han kommer hjem til mig, jeg kender ikke den her mand, men han er lige bleg, han er mega svedig, og han har rigtig ondt i sin mave. Han har store mavekramper. Og han har været kort hos mig, da han siger, Philip, jeg ved godt, det er mærkeligt, vi ikke kender hinanden, men må jeg ikke godt gå ind og ligge mig i din seng? Jo, fremmed mand. Det kunne da bare være hyggeligt. Og det kender vi godt, tøs, det er rart at have en at putte med. Men han går så ind og ligger sig i min seng, og jeg glemmer, han er der, fordi jeg er skæv. Så en time efter, der skal jeg ud og tisse, og der kan jeg godt se i min entré, der står nogle sko, der er alt for fede til at være mine og mine venners. Fordi vores træsko, de står derovre. Jeg har kæft, mand, Suhaib, så jeg skynder mig ind i soveværelset for at se til ham. Så han kastede blod op. Ikke opkast, rent blod op, ud over mit gulv. Og nu er jeg ikke læge, vel, men jeg kan da se, at det der, det tør han selv op. Hvad fanden er det for en gæst, mand? Så jeg skynder mig ind i stuen til de to andre, prøver Suhaib, han har kastet blod op. Kan jeg ikke lige ringe 112? Og der ligger det i luften. Nej, Philip, det kan vi ikke. Det kan du. For vi er hjemme hos dig. Hvem har lavet den regel, mand? Det er Suhaibs ven, som også min ven siger til mig, er faktisk det her. Philip, du ringer 112. For hvis ikke du ringer 112, så kan vi rejse os op og gå hjem. Og så er du ham med en død indvandrer i din lejlighed. Der er rigtig mange ting, jeg ikke vil være i mit liv, og det der, det er fandme en af dem. Det kan jeg godt fortælle jer. Jeg vil heller ikke være ham nede i parken med bolcher, mand. Er I sindssyg? Så jeg skynder mig ind i mit soveværelse, kigger til Swipe og skal ringe 112. Nu ved jeg ikke, om nogen af jer har prøvet at være skæve før. Jeg vil gerne indrømme over for jer her i aften. Jeg har da prøvet det rigtig mange gange. Og derfor så kan jeg også indrømme over for jer, at det der med at være skæv, det vil man bare gerne have for sig selv. Man vil bare gerne passe sig selv og hygge sig med det. Det er ikke sådan noget med, at man er fuld, så skal man ud og fyre den af, når man er skæv. Så man egentlig bare gerne ligge og slappe af. Så jeg er lidt presset, da jeg prøver at ringe til 112, så lidt kamuflerende sådan at sige, ja, hallo, det er Philip de Vinci. Jeg er ikke skæv. Jeg ringer, fordi jeg gerne vil bestille en ambulance. Det er jo ikke en taxa for helvede. Nej. Ej, vi ringer sgu lige op en gang til. Det går ikke. Ja, hallo, det er Philip de Vinci. Jeg vil gerne bede om en ambulance. Det er, fordi jeg har en ven. Det er ikke som sådan en ven. Det er en mand, jeg har lært at kende i dag, der ligger og bløder i mit soveværelse. Og jeg vil høre, om du er noget, I kunne komme og kigge på. Hallo? Så siger han så lægevagten til mig, siger Philip, du skal beskrive hans symptomer. Jeg forklarer, hvordan han har det. Det ser ud, jeg løfter op i hans t-shirt. Ikke? Det ser ud, som om hele maven vil eksplodere på ham. Så jeg siger, jeg forklarer, hvad det er. Så siger han til mig, det lyder som akut blindtarmsbetændelse. Og jeg står der i min koger og siger, jamen det har jeg også fået det til. Og han siger, prøv at det der, det er akut, Philip. Han skal opereres lige nu. Vi sender en ambulance. Og det var jeg på en måde glad for. Men samtidig, der sker noget op i ens hjerne, når man er skæv. Og jeg havde da godt set de der film, hvor hovedpersonen, det er mig, ikke? Hovedpersonen. Jamen, store mennesker må også godt være i Hollywood. Fat shame mig. Nej. Og I må gerne give den gas. I er søde nok på et eller andet sted. Og så jeg havde da godt set de der film, hvor hovedpersonen, han over en telefon for at vide, hvordan han skal lade den flyde. Så jeg, okay, men så kan jeg også godt operere. Så jeg havde da ude at finde en skarp kniv, men det blev der ikke brug for. Og de kommer så hjem til mig. Klokken den er 2:30 om natten. Der er udrykning på. Der er babu. Alt er galt, ikke? Og jeg vil jo ikke have ambulancefolkene ved. Jeg er skæv. Så da de kommer hjem til mig, der er jeg... Der er jeg sgu begyndt at gøre rent. For at vise, jeg har styr på mit liv. Jeg er sådan helt oppe i hjørnerne, lige til det værste. Og de kommer så hjem til mig og siger, hvor er patienten? Og siger, han hedder Suhaib. Og siger, han er inde i soveværelset. De går så ind i soveværelset til ham, ikke, og tilser ham. Jeg skynder mig ind i stuen til mine to venner og siger, okay, ambulancefolkene er her nu. Kan vi ikke lige lufte lidt ud? Bare lidt. Det har de ikke tid til. For de to skæve idioter sidder og diskuterer om, hvorvidt det er moralsk forsvarligt at dele Suhaib med en selv slik. Man er presset, ikke? Ja, så gem noget til mig. Og så hurtigt. Ind i soveværelset hører, okay, lever han, og hvis ikke han gør, tager I ham med, eller skal jeg på lossen, eller hvordan gør vi det her? Og de siger, han skal direkte ud og opereres, ikke? Så de får ham op på en borger, og jeg siger, okay, nu viser du dig lige for din bedste side, vær lidt gentleman. Så jeg går med ud i opgangen og åbner døren, så de kan få Suhaib ud. Og de kører forbi med ham på borgen. Til sidst så kommer lægen gående med sin lægetaske, og da han går forbi med dig, siger han, det var godt, du ringede, Philip. God aften. Der er det været rigtig smart bare at sige tak. Jeg gjorde hunør. Det er kraftedme dumt, mand. Hunør. Og det her...
Det her, det er over 4 år siden. Der er nogle dage, hvis jeg står derhjemme og vasker op, jeg lige kigger på min hånd. Hun nører, mand! Var det det bedste, du kunne finde på? Nej, du må ikke røre mig i aften. Jeg har hovedpine. Hun nører. Jeg kunne have sagt en lyd, der havde været bedre. Bare et eller andet. Det var godt, du ringede, Philip. God aften. Så han allerhøjst bare tænkte, ham der henter vi senere. Det er sådan, det er.